Det, som du ser en påskekrise, vildt forvirrende, eller hvad? Nej, men hele tiden. Han mener, at mennesker er født med en halv promille for lidt. En afprøvning af Skorpeheds teori i virkeligheden. Men far, du har været fuld et tid. Har du ikke? Verden er aldrig, som man forventer. Du måste ju våga se att du och jag har ett problem som är att du aldrig är närvarande. Så om man overhovedet kan trække. Det er ikke noget værd, det her. Jeg tror bare, det er på tide, jeg vender hjemme mod familien. Du mangler selvtilliden og glæde. Jeg tror, det er det, det handler om.